Herre Jesus, tak fordi du er Immanuel, Gud med os. Må vi se dig som netop det, Gud med os. Solopgangen fra det høje. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Johannes' far, og det er Johannes Døber, der er tale om. Johannes Døbers far, Zakarias, blev fyldt med Helligånden og profeteret. Lovet være Herren, Israels Gud, for han har besøgt og forløst sit folk. Han har oprejst os frelsens horn i sin tjener Davids hus, sådan som han fra gammel tid har forkyndt ved sine hellige profeters mund. At frelse os fra vores fjender og fra alle dem, som hader os. At vise barmhjertighed mod vores fædre og huske på sin hellige pagt, den ed han tilsvor vores fader Abraham. At fri os fra vores fjenders hånd og give os at tjene ham uden frygt, i fromhed og retfærdighed, for hans åsyn alle vores dage. Og du, mit barn, skal kaldes den højestes profet, for du skal gå foran Herren og bane hans veje, og lære hans folk at kende frelsen i deres synders forladelse. Takket være Guds inderlige barmhjertighed, hvormed solopgangen fra det høje vil besøge os, for at lyse for dem, der sidder i mørke og i dødens skygge, og lede vore fødder ind på fredens vej. Drengen, altså Johannes Døber, voksede op og blev stærk i ånden. Og han var i ørkenen til den dag, da han skulle træde frem for Israel. Amen. Måske var der lige nogle af jer, der bemærkede, at jeg tog lidt halm med herop på prædikestolen. Det er en cliffhanger. Jeg vender tilbage til at forklare det her lige om et øjeblik. Men I så altså rigtigt. Det var ikke noget, jeg trak ud af øregangen. Se, netop i den her tid, kalder vi for tidens fylde. For tiden er fyldt af forventning. Fyldt af længsel og et håb. Og det var den i den grad også på den tid, da Zakarias sang den her vidunderlige lovsang. Vi fornemmer noget adventsstemning, som var også i tiden op til Jesus skulle fødes. En sitrende spænding, sådan en intens spejden efter tegn i tiden og i de hellige skrifter. Tegn, der skulle vise, at det nu Messias kommer. Jøderne diskuterede med hinanden, hvornår Gud igen ville besøge sit folk, Israel. Og de ønskede at være adventsparate. Spørgsmålet for dem var, hvad er tegnet på, at Gud igen vil befri sit folk og blive konge i Jerusalem? Hvornår kommer Gud til os, så vi med Messias i spidsen kan genindtage Jerusalem og genindvige templet? Og for at svare på det spørgsmål, så lyttede man ikke mindst til profeten Esajas. Om tiden, når ørkenen skal blomstre, når en ny stemme skal lyde i ørkenen, når glædesbudbringeren råber højt fra bjergtoppene, og når der bliver banet en ny vej ind i Jerusalem, så er Herren nær. Så er den nye udfrielse over os kommet, og det messianske fredsrige er lige om hjørnet. Derfor var der mange jøder, som netop så ud i ørkenen. I ørkenen et håb om at være parate, når Gud ville holde sit indtog. På Jesu tid var der netop i ørkenen et noget besynderligt religiøst samfund af jøder, nemlig Qumran-samfundet. Og jeg har sådan et billede med her fra
historiske udgravninger af ganske omfattende område af Qumran-samfundet. Vi har også skrifter fra Qumran-samfundet, de berømte dødehavsruller, som ud over en række bibelske bøger også rummer nogle af Qumran-samfundets egne religiøse skrifter. Qumran-samfundet havde slået sig ned i ørkenen på et af de aller varmeste steder på jorden, mere end 400 meter under havets overflade, tæt på det døde hav, i den her golde ørken. Og der havde de slået sig ned i protest, havde de forladt Jerusalem. Det var ikke sådan for at søge væk fra storbyens larm, at de havde valgt netop at placere sig herude i ørkenen. Nej, de havde gjort det for at sidde på frelseshistoriens forreste række, når ørkenen skulle begynde at blomstre, og når Messias-tiden kommer. Så konkret forstod de løfterne i Esajas' bog. Den tid, da ørkenen skulle blomstre, så måtte de være de første til at se, når Messias ville komme igen. Og at dømme ud fra andre jødiske skrifter og fra deres egne på Jesu tid, så var der særlig en tekst i Bibelen, et bibelvers, de havde bidt sig fast i, nemlig det bibelvers, vi hørte læst op før. Der er en, der råber, ban Herrens vej i ørkenen. Jævn en vej for vor Gud i det øde land. Alle mennesker skal se Guds frelse. Det her vers fra Esajas' bog, kapitel 40, det var et af de allermest citerede i de jødiske adventsforventninger på Jesu tid. Man drøftede ivrigt, hvordan denne vej i ørkenen nærmere skulle beredes, og hvordan man selv blev beredt til at kunne tage imod Messias, når han kommer. Og når vi forstår, hvor intenst og reelt, konkret, fysisk, man havde den her forventning om Messias' komme, så forstår vi måske også, hvorfor der var sådan en opmærksomhed, da netop Johannes Døber pludselig stiller sig frem i ørkenen og siger netop de ord, og Lukas knytter netop de her ord til Johannes Døbers fremtræden. Der er en, der råber i ørkenen, ban Herrens vej. Og der kom Johannes til at stå. Se, med Zakarias' lovsang, så er vi lige der, midt imellem det gamle testamente og det nye testamente. Johannes står lige på tærsklen til den nye pagts tid, til det nye testamentes tid om Jesus. På Israels tid var man smerteligt bevidst om, at man havde hørt Guds ord talt gennem profeterne i århundreder. Og pludselig så var, er lige her i Bibelen, hvor det skete, der stopper profetiens tid. Nemlig med profeten Malakias, som siger, for jer, der frygter mit navn, skal retfærdighedens sol stråle frem. Under dens vinger er der helbredelse. Og så er det blevet stille. I 400 år havde profetiens ånd ikke lydt over Israel. Og det var man smerteligt bevidst om. Og derfor har vi ikke nogen, vi har religiøse skrifter, men vi har ikke nogen, der er kanoniseret og blevet en del af Bibelen fra netop den her periode på de her 400 år, siden Malakias sagde det her. 400 år, det er altså lang tid. Hvis vi sådan går 400 år tilbage, så er vi tilbage på sådan Christian den 4.s tid. 400 år havde Israels folk manglet underretninger om, hvordan det gik i den store krig. Den store krig mellem Satan og Gud. Og så er det, at Zakarias bryder ud i lovsang. Helligånden kommer over ham med et pust, som var det en pinsedag. Og han profeterer igen. Zakarias blev fyldt med Helligånden, og så profeterede han. Kan I høre det? Det er som om, det er breaking news fra den himmelske radio, efter tavshed i 400 år. Hvordan har man hørt det budskab? Jeg tror, ja, det er en sølle sammenligning, for det var jo kun 5 år, men måske kan det sammenlignes lidt med den der
fornemmelse, nogen sad med, da de sad første gang der og hørte den knitrende radio over BBC fortælle om tyskernes overgivelse, at nu var friheden kommet. Zakarias lovpriser Gud, og han lovpriser Gud for hans frelse. Og hele lovsangen er fyldt af, hvordan Gud konkret har opfyldt sine historiske løfter til et bestemt folk, nemlig til Israels folk. De løfter, som Gamle Testamentet er fuld af. Og Guds opfyldelse er ikke bare sådan en generel og luftig opfyldelse. Zakarias taler ikke om sådan en principiel frelse. Nej, han taler om en konkret og historisk messiansk tid, der nu skal komme. Messias skal komme. Gud vil besøge sit folk. Og jeg synes, det er fascinerende, for det siger noget om, at Bibelbogen, Guds ord, er et konkret ord, et troværdigt ord. Gud holder, hvad han lover. Han er Abrahams, Isaks og Jakobs Gud, det vil sige, at han er historiens Gud. Og den historie, som Gud har fortalt, den er vi inviteret med ind i. Vi, der ellers var uden håb og uden Gud i verden. Forleden dag kunne man i Kristelig Dagblad læse en utrolig pudsig, men også en morsom artikel om en religionssatirisk forening, der har søgt staten om godkendelse som trosamfund. Det er der jo visse privilegier forbundet med, men det er helt sikkert for at gøre grin med statens måde at godkende noget religiøst. Og den her forening kalder sig, hold nu godt fast, Kirken for det flyvende spaghetti-monster. Kirken for det flyvende spaghetti-monster. Og foreningen mener selv, at den har opfyldt alle krav til en godkendelse. Den har endda udfoldet sin lære i en bog, der hedder, jeg har ikke læst bogen, jeg kommer heller ikke til det, men bogen hedder Evangeliet om det flyvende spaghetti-monster. Og de har endda også udformet en række ritualer og en trosbekendelse. Skal man græde, eller skal man grine? Ved du hvad, jeg kan godt sige, at jeg føler mig sært opmuntret af den der historie. Jeg synes, det er synd for de mennesker, men jeg synes også, at det bare fortæller mig, at de slet ikke har forstået, at vores kristne tro er forankret i virkelig historiske begivenheder. Om konkrete steder, om personer i denne verden. Ikke i et fantasifuldt univers. Ja, man kan godt trække på skuldrene af de Qumran-samfund, som søgte ud i ørkenen. Men de havde jo ret i, at det var i ørkenstøbet, at Guds søn ville komme. Og så er vi tilbage ved halmen. Det var i virkeligt halm, i den virkelige verden, i en virkelig stald, at Kristus, Messias, skulle fødes. Umiddelbart efter det, vi har læst, så kommer juleevangeliet. Og det skete i de dage, da kejser Augustus var kejser, og så videre. Det skete. Det skete virkelig. Sådan er det bevidnet. Og evangeliet er øjenvidnernes beretning om Jesus, som de selv så. Om den Jesus, hvis gerninger og ord de selv kunne bevidne, som forandrede deres liv, og som har forandret millioner af menneskers liv lige siden, og også gør det i dag. Vi bekender troen på Herren, som er Israels Gud, som er den Gud, som har udvalgt sig det folk som sit ejendomsfolk, og gennem det folk demonstreret sin vilje og ønske om hele verdens frelse. At alle mennesker skal se Guds frelse. Vi bekender troen på Gud, som har forløst sit folk, som har vist os sin inderlige barmhjertighed, som har lært os at kende frelsen og vores synders forladelse, som har fordrevet den dystre nat, som synden og døden udgør, og stillet os foran en evig dag, fordi solopgangen fra det høje har besøgt os. Nu lyser Jesus for alle os, der sidder med sorg og savn, alle os, der sidder i mørke og i dødens skygge. Og ja, der findes ikke ord, der er store nok til at beskrive, hvor vidunderlig Jesus er. Men i lovsangen og i tilbedelsen,
som Zakarias her griber til, når Helligånden fylder et menneske, som når Helligånden kan fylde os, så er vi tættest på sandheden og på tilværelsens inderste virkelighed, nemlig på Gud selv. For hvem er den Gud, der er deromme bag ved himlens forhæng? Hvem er den Gud, der har skabt alt og står bag det hele? Hvordan mon han er? Hvad er hans væsen? Hvad er hans natur? Han er som Jesus. Han er som Jesus Kristus selv. Det er det, som Paulus vil fortælle os gennem epistelteksten, som vi hørte før. Gud, som er skaberen, ham der som det allerførste sagde, der skal være lys, og så blev der lys. Gud, der sagde, at mørke skal lys skinne frem, ikke også? Det var skabelsen. Den Gud har igen henvendt sig til os. Han har ladet det skinne i vores hjerter. Det skinner nu ind i vores hjerter. Og for at oplyse os og give os kundskab om Guds kærlighed på Jesu Kristi ansigt. Jeg er begejstret for det der billede af Jesus, der har et ansigt. Og jeg tænker, at solopgangen, den jordiske solopgang, kan godt nogle gange give os en fornemmelse af det. Ligesom Jakob Knudsen jo gendigter det i salmen, se nu stiger solen af havets skød. Jesus er nemlig solopgangen fra det høje. Nu er jeg jo født, eller opvokset langt mod øst på Bornholm, og sidde på Bornholms østkyst og kigge ud over havet og se solen stå op, er noget af det mest fascinerende, som man kan opleve. Forestil dig, at du står en morgen og ser ud over havet, kigger mod horisonten mod øst. Det er endnu nat, og du kan lige ane, at lyset er på vej. Og pludselig, som noget majestætisk og uforklarligt, vælder det op over horisonten, op over synsranden. Og med et får du lov til at kigge ind i den verden, som du ellers højst har kunnet drømme om. Og med et ser du ind i en strålende verden, med en skønhed og kærlighed, som du ikke havde troet var mulig. En verden, hvor døden og det onde ikke findes mere. Og solskiven, med et forandrer den sig til at være Jesu ansigt. Jesu ansigt, der ser på dig med en gennemtrængende kendskab og med en uendelig kærlighed. Og du gengælder hans blik. Og så mærker du, hvordan du kan forsvinde ind i det blik og lad dig fylde helt af det. Herren velsigne dig, og Herren bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og giver dig fred. Og så mærker du også, jamen jeg er jo så sårbart et menneske. Ja, du er som et lerkar. Sådan er vi. Vi er skrøbelige, vi er sårbare, vi er nemme at slå i stykker. Vi er som lerkar, siger Paulus. Men i det lerkar lægger Gud sin skat. Og skatten her ikke ødelægges, uanset hvor skrøbelige vi er. For skatten er nemlig Jesus Kristus selv. Glædelig ved advent. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, som er og som bliver en sand og en i Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og lad os med apostlen tilønske hinanden. Hvor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle.